Hvorfor må vi ikke køre på... hvorfor må vi ikke køre, når det er rød? Det er fordi, vi skal stoppe. Sådan det er reglerne. Hvis vi kører på rød, Benjamin, så kommer den bil, bum, i vores bil. Derfor vi er nødt til at køre og følge reglerne. Ikke rart? Ja, derfor. Benjamin, hvem har du leget med i dag? Og hvis der er noget, nogle gange du bliver træt, du kan holde pause og køre videre igen. Det vil du godt, ikke godt? Og jeg kan aldrig jeg kan filme, men jeg har aldrig gjort det, fordi altid det går galt. Virkelig smuk. Er det ikke rigtigt? Mm. Det synes jeg. Og der er grønt. Ja. Helt grøn. Kan du sige, Benjamin, det er så smuk. Det er Danmarks bedste tidspunkt, synes jeg. Men hvor er Danmark? Danmark er her. Vi bor i Danmark. Hvor er... Jeg ved ikke, hvor er Danmark. Danmark her, Benjamin. Det er vores land. land. Det hedder Danmark. Ligesom Tyskland. Kan du huske Tyskland? Men Tyskland er meget langt væk. Ja, men Tyskland er en land for sig selv. Nå? Ja. Når Sebastian følger os, vi skal også køre en tur til Tyskland, når han er begynder at blive lidt fræk ligesom dig. Men hvor skal vi så sove? I en hotel, ligesom sidste år, eller et hus. Hus. Jeg sover med mor og far. Ja. Det gør du. Men i dag, Benjamin, synes jeg, at du skal sove i din egen seng. Er det en god idé? Nej, jeg gider ikke det der. Hvorfor ikke, min skat? Fordi jeg kan ikke lide at være selv. Er det fordi, til i går du sov i din egen seng, Benjamin? Men i går sov jeg ikke selv. Nej. Så sov du lige ved vores seng, ikke? Men jeg tænker bare, fra i dag du starter igen, og så sov i din egen seng. Nej, Det, Benjamin, det er en rigtig god ting, hvis du sover i din egen seng. nej, jeg vil se historier i mammas seng. Jeg ser historier, og så kommer du i din egen seng. Ja. Ligesom vi plejer. Nej, jeg har det ikke. Men hvad skal så passe på mig? Det gør jeg. Men jeg vil bare være ved mammas seng. Jeg vil bare være ved mammas seng. Du kan altid komme ind til os igen, Benjamin. Ja. Så kan du komme igen til os, når du er vågen, okay? Klokken 2, 3 eller hvornår. Netop nu, det skulle komme 2. Det regner. Ja, så begynder det at regne. Mor, Mange minutter Ja. smukker. Ja. Hvor i mange morgen minutter? vil jeg også til dyrene. Til dyrene? Nej, det gør vi ikke, Benjamin. Hvornår skal jeg så dyrene? Det skal du snakke med far om. Far, hvornår kan vi gå i dyrene? Måske weekend. 4 minutter. Ja, mindst 4-5 minutter mere. Jeg giver de data til ChatGPT. Så min kanal kommer virkelig godt i vej. Fordi mange de kan få kun 250 for eksempel view og en anden.
Hvorfor vores bil siger det lyd? Det er normalt, Benjamin, men i dag, vi hører ikke radio. Derfor du kan høre alt muligt lyd. Derfor. Hvorfor vores bil siger det lyd? Det er fordi dækken går på hold eller noget. Det larmer lidt. Og hvis vores bil var en anden bil, det larmer meget. Vores bil larmer ikke så meget. Og hvis vi havde en lille babybil, Ja, hvis vi har haft en lille babybil. så kører vi stille og roligt. Ja, men det larmer så meget. Men det vi lige har spist hjemme, ikke? Det er ikke rigtig måltid. Det Nej, er snack. Man bliver ikke mæt af det. men det smager godt. Ja. Jeg kunne godt finde på at købe det som, i stedet for slik eller et eller andet, eller kage, eller du ved, hvad jeg mener, ikke? Og det er den, der laver det lyschokolade. Og jeg kan ikke lide lyschokolade, fordi det altid smager så ulækker sød. Nu synes jeg overhovedet ikke, det her gør. Den her. Og så er det ikke palmeolie i og alt muligt. Men hvorfor er Esmej flyttet? Det er fordi, de har fået en ny lejlighed. Hvorfor vil de gerne flytte? Fordi deres hus var for stort til kun til dem, Benjamin. Ja. Børn er jo flyttet væk. Men de bor så langt væk. Nej, de bor ikke så langt væk, Ikke Benjamin. så langt, men de bor lidt længere ned her. De er bare ikke din nabo længere. Ja. Hvorfor er det ikke vores nabo? De bor for langt væk til at være vores nabo, Benjamin. Men nu har vi nogle andre naboer, ikke? Kan du huske, der var en, der var på besøg med baby? Ja. Ja, de er også naboer. De er nye. Og manden, han er politimand. Og pigen, hun er en læge. Er det ikke sejt? Hvorfor er det så nogen der? Det er fordi, de gerne vil arbejde sådan, Benjamin. Benjamin har faktisk fortalt mor, at han hellere vil være læge. Fordi det hjælper mange flere mennesker. Det var en god idé. Læge. Det satser vi på. Ja, han siger, at han vil gerne være lægearbejdsmand. Det er dejligt. Jeg ved ikke, hvordan man bliver det. Man skal i skole, Benjamin. Skal man være dygtig i skole. Ja, og det er du også. Du er dygtig i forvejen, Benjamin. Du har sagtens blive en god læge. Med alle de gode spørgsmål, du kan finde på at stille. Og min næse. Og så interesseret at du er i kroppen. Mamma. Ja. Min næse. Ja. Min næse igen. Jeg slukker helt gang i min næse. Men det er ikke en god tidspunkt at filme på, fordi at der regner, så det går hele tiden ud af fokus. Netop på grund af regn, men det er godt, at vores kamera er ok. Men netop på grund af regn, folk elsker at sige, slap af. Hvorfor var vores hus har en trappe? Fordi så kan man gå ovenpå og lege. Men hvorfor skal vi have en trappe? Ja, skal man ikke gå ovenpå. Hvorfor synes I, man må... Hvorfor synes I, at jeg skal komme deroppe? Det kan du, når alt det der tøj er væk, Benjamin. Nå, hvorfor det? Der er alt for meget tøj nu, til at du kan lege ovenpå. Men hvor er min børnevogn? Du mener din klapvogn? Ja. Det ligger også ovenpå. Nej, hvor er den min kulturklapvogn? Ja, den ligger ovenpå. Ikke den sorte, jeg mener den grønne. Den er væk. Benjamin, vil du sige fars arbejdsplads? Ja. Jeg skal nok vise dig lige om lidt. Men det er sjovt, du kan huske den grønne klapvogn, Benjamin. Du har jo, den sorte er jo meget bedre, Benjamin. Men
har ikke nogen klapvogne. Du har et sort klapvogn. Nå, Men jeg synes, du er blevet alt for god til at gå, så du skal ikke, jeg synes ikke, du skal bruge klapvogn. men jeg vil gå med klapvogn. Hvorfor? Fordi vi er bare... Okay. Du skal vente lige Sebastian før det går. Så kan I sidde sammen i klapvogn. Men der er kun én plads. Er det? Ja. Så må I dele. Benjamin? Vil du sige fars arbejdsplads? Det er jeg. Det er lige her. Far arbejder lige her. I den hus her. Ja. Den gamle hus. Lige som en slot. Lige her. Ja. Den der. Nå. Det her, det er Odense, Benjamin. Ja. Det er fordi, at Benjamin bliver meget skuffet over. Det her. Det er min arbejdsplads. Okay. Nummer 3, du har. Okay, Benjamin bliver meget skuffet over, at du ikke kommer og henter ham. Så siger jeg, men du arbejder. Ja. Hvorfor går han i skole? Nej, far arbejder i dag. Hvor arbejder far? I Odense. Nå. Men hvorfor det her Odense? Det hedder byen. Men hvorfor hedder det ikke Odense Kommune? Odense Kommune, det er flere byer, Benjamin. Vi bor i Tornbjerg. Og det er også Odense Kommune. Det her det er Odense, og det er også Odense Kommune. Det også regner ved din arbejdsplads. Ja, det gør det. Hvorfor regner det alle steder? Fordi det er ikke så langt fra os af til Odense, Benjamin. Det er det. Det regner ikke mere. Nej. Det regner ikke her. Nej, det gør det ikke. Men det kan være lige om lidt, det regner, men det er lys. Men så regner det 3 gange. Ja, det gør det. Hey, hvorfor er der et togbillede? Det er fordi, der kommer tog her. Jeg håber, vi kan se nogle tog her. Og den gennembrud stadig eksisterer. Der kommer en tog bagfra også. Ja, og der er så mange live ting til ja. Vi har nok. Det vil jeg godt. Hvorfor kører de lige? Vi er ved togvejen. Ja, det er vi. Hvor er den der? Hun kan ikke holde den her. Hey, vi kører helt ned. Bare op til filmen, så stiller vi det Vi rundt. kører ned. Ja, vi kører ned. Og lige om lidt, vi skulle køre op. Der var stadig Er rød. din arm bliver træt? Nej. Ja, der Ja. var stadig rød. Nej, ikke dagen. Det bliver grøn. Derfor far kørt Benjamin. Men der var rød lige hvor vi stoppede. Ja, du må gerne tage filmen ned. Men hvor er den af, som vi skal til i morgen? Vi kørte forbi den, Benjamin. Det var lige ved min arbejdsplads. Nå. Ja. Jeg har hørt en motorcykel. Ja, det var en motorcykel. Og Hvad? en mand med underbukser og en regnjakke. Og hat på. Hvorfor har han bare underbukser? Ja, nogle mennesker går sådan, Benjamin. Det har han også. Han ligner også en underbukser. Er det ikke rigtigt? Det er shorts. Det er short, det ved jeg godt, men ligner underbukser. Men han var med underbukser. Hvorfor har han bare underbukser? Det er fordi, han synes, det er varmt måske. Måske, Altså, hvis du kigger på vinduerne. måske han tror, at jeg tror, måske han skal i bad.
Måske. Måske tænkte han, ej det regner, nu skal jeg i bad. Men nej, men det er sådan, man ikke gør det. Men det er sådan, man filmer ikke. Nej. Synes han, underbukser skal ned i vandet? Synes han det? Mm. Det kan godt være, han synes, det er Benjamin. Gør man ikke. Det fladhorn kan jeg ikke lide, altså. Jeg kigger lige på min plads. Se Benjamin, flere motorcykler. Er det mig? Ja, det er 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hvor mange minutter er I så? 16. Lige om lidt, det er fint. Du må gerne bare stoppe det. Så det er nok.